starter lige med noget generel information. Annihilation Marauders er i yo-yo-form. Yo-yo-form increaser din damage med 2% per stack du har, og så lever de af at lave dodge. Sith Warriors bruger rage til deres abilities, og så opbygger de fury. Når du har 30 stacks fury, så kan du bruge nogle af dine abilities. Det første vi skal gennemgå er skill tree'et. Vi starter med short fuse, og short fuse øger den rage du bygger med 2, når du bruger evner der bruger rage. Derudover reducerer den cooldown på frenzy med 30 sekunder. Rage er rigtig godt at have, og det vil vi gerne have så meget af som muligt. Og frenzy er en ability vi kommer til at bruge rigtig meget, og derfor er det godt med en cooldown, som bare går der til. Så har vi en rage slash. Den gør at vicious slash og annihilate refunderer en rage når du bruger dem, og som sagt så er rage noget vi gerne vil have. Yo-yo mastery. Den gør at dine dots har 3% større chance for at kritte alt efter hvor mange stacks du har i yo-yo-form. Når du kritter, så er den skade du giver større, og derfor er det godt at få noget krit ind. Så har vi hungering. Det gør at du bliver healet for 1% når du kritter på dine dots. Den er ikke super vigtig i PvE, men vi bliver nødt til at placere de 2 skill points et eller andet sted, så vi kan komme videre. Bleed out øger din kritskade på dine dots med 30%. Som sagt så er det godt når man kritter, så laver man mere damage. Deadly Saber er en af de vigtigste abilities i Annihilation buildet, og jeg laver en forklaring af den senere. Blurred Speed reducerer cooldown på Force Charge med 30 sekunder. Da Force Charge opbygger Rage for os, så vil vi gerne kunne bruge den så meget som muligt. En Rage Charge. Force Charge genererer nu en ekstra Rage. Det er vigtigt at få noget Rage. Subjugation reducerer cooldown på obfuscate med 15 sekunder. Det er ikke vigtigt i PvE, men det er det til gengæld at du reducerer cooldown med 2 sekunder på Disruption. Det gør at du kan interrupt meget oftere. Deep Wound øger den skade du giver når du bruger Rupture med 30%. Ekstra skade er altid godt. Close Quarters reducerer minimum range på Force Charge med 10 meter. Når du har den fuldt op, så kan du nu bruge Force Charge uanset hvor tæt du står på din target. Da vi bruger Force Charge til at opbygge Rage, er det super at vi kan bruge den, selvom vi står tæt på ting. Hangover. Phantom. Øger tiden din force camouflage varer med 2 sekunder. Øger movement speed med 20% mens du er i camouflage. Ikke super vigtigt, men den er meget rar at have. Polarize gør at vicious throw, vicious slash, annihilate har en chance for at færdiggøre din cooldown på Rupture. Og siden Rupture er en af de abilities du bruger allermest og gør mest skade, så det her bare super tæt. Agonizing Sabers. Når du sætter en dot på din fjende, reducerer du skaden fjenden gør med 5% i 3 sekunder. Det er super rart for din tank, som nu tager mindre skade, og det er super nice for din healer, som nu skal heale mindre. Hemorrhage gør, at du øger skaden på dine dots med 6%. Og så har du derudover 30% chance for at bygge en rage, når dine dots giver skade. Og som tidligere sagt, så er rage super godt, og at øge ens skade er jo også super godt. Indefatigable Onslaught gør, at yo-yo-form kan stack 6 gange, hvilket gør, at du øger din skade yderligere. Og Annihilate kan stack 4 gange, hvilket gør, at du får en reduceret cooldown på Annihilate, og derfor kan bruge den oftere. Bloodlust. Når du skader en fjende, der har en dot på sig, og den skade du giver kritter, så bygger du en rage. Godt med rage. Det sidste talent vi skal tage i Annihilation treet, det er Annihilate, og det er en super vigtig ability, som jeg giver en forklaring af senere. Defensive Forms bygger noget Fury, når du bliver angrebet. Fury er super vigtig for Sith Warriors. Når du så er i yo-yo-form, så reducerer du den interne og elementale skade, du modtager med 4%. Og videre til Narrow Hatred, der øger din accuracy med 3%. Accuracy er super vigtigt, fordi den gør, at du rent faktisk rammer til. Videre til Dual Wield Mastery, som øger den skade, du gør med din offhand lightsaber med 30%. Super vigtigt. Det sidste point putter vi i Malice, som øger din crit chance. Nu har du dig et
Super awesome build. Visse talents kan skiftes ud, hvis man har en anden personlig spillestil. Lad os kigge lidt på de stats, du skal gå efter, og hvilket giver. Strength er din main stat som Sith Warrior. Strength øger den skade du giver, samt din critical chance. Accuracy skal ligge på 100% melee, for at være sikker på at alle dine skills rammer fjenden. Går din accuracy over 100%, vil du reducere din modstanders armor med 1% for hver en accuracy du har over 100%. Så hvis din accuracy ligger på 110%, vil din modstanders armor blive reduceret med 10%. Jeg anbefaler at man holder det så tæt på 100 som muligt for at fokusere på andre stats, da reduceret armor ikke giver så meget til din DPS. Critical multipliers skal ligge på 70%, så laver du mere skade når du kritter på dine dots. Den øges ved hjælp af search rating. Power øger din overall skade. Super vigtig. Alacrity og critical rating lyder som nogle fine stats, men dem skal du undgå fuldstændig. Alacrity er vigtigt spild på den her class, fordi den hjælper dig med at slå hurtigere, når du channeler. Men da alle dine abilities er instant, så er den virkelig spild. Critical rating, der er nogle problemer med det. Det er for Marauderen er der minimum forskel på, om du har 0% eller 20% critical rating. Du kan godt crit en smule oftere, men den ekstra skade du kan få for power, den vil så være spildt, hvis du kigger op i critical rating. Lad os kigge på noget gear. Det gear du skal gå efter er Weapon Masters. Det har nogle set bonusser. Når du har 2 pieces af Weapon Master, så øger du din skade på Ravage. Når du har 4, så reducerer du din cooldown på Frenzy med 15 sekunder. Og når du aktiverer Berserk, så øger du din skade med 4% i 15. Visse enhancement i gearet kommer med nogle stats du ikke har brug for, og derfor så skifter man tit modsene ud med noget andet, som passer til din egen class. Den første relic du skal gå efter er Serendipitous Assault. Den har en chance for at give dig noget power i 6 sekunder, når du laver damage. Den anden relic er Forced Retribution. Den har en chance for at give din main staff, altså strength, i 12 sekunder, når du laver damage. Annihilate er den damage ability, som laver allermest direkte skade. Den giver også Annihilator buffen, som gør at din cooldown på den næste Annihilate reduceres med 1,5 sekunder. Den stacker 3 gange 4, hvis du har det rigtige talent point i dit skill tree, og derfor kan du til sidst bruge den ret ofte. Assault laver ikke særlig meget skade, men den bygger rage. Den bør kun bruges, når intet andet kan bruges. Battering Assault er din main rage bygger. Den bygger 6 rage, når du bruger den. Den bør bruges, når den kommer cooldown for hele tiden at have rage på sig. Berserk er en super vigtig cooldown. Den bliver tilgængelig ved 30 stacks fury. Du får 6 charges på en buff, og det varierer afhængig af din lightsaber form. Som Annihilation Marauder, der er du i yo-yo form, og derfor bliver de næste 6 ticks på dine dots garanteret critical hits. Og derudover så healer den også dig og din gruppe for 1% per tick. Bloodthirst er efter min mening den allerbedste cooldown i spillet. Den bliver tilgængelig ved 30 stacks fury, og så giver den dig og din gruppe inden for 40 meter 15% øget healing og damage i 15 sekunder. Når du har brugt den, så får du en 5 minutters debuff, som betyder at du ikke kan få gavn af den igen i den tidsperiode. Dual Saber Throw koster ingen rage, og den laver meget skade. Den bruges både som AoE og single target ability. For at få mest muligt ud af dens AoE, kan man blive nødt til at placere sig selv lidt anderledes. Deadly Saber er din vigtigste ability, da det er den dot i dit build, der giver mest skade. Skaden varer i 6 sekunder og stacker op til 3 gange. Da Deadly Saber ikke er en del af den globale cooldown, kan den bruges når som helst.
Dog anbefaler jeg at bruge den sammen med Force Charge, da de har cirka samme cooldown, og det giver rigtig godt flow i rotation. Force Charge er rigtig vigtigt i Annihilation build, da det er det eneste build, hvor du skal bruge den ofte. Har du valgt det rigtige talent i dit skill tree, så har du ingen minimum range. Den bruges til at opbygge rage, og husk at bruge den sammen med Deadly Saber. Frenzy giver dig 30 stacks Fury med det samme. Det er vigtigt at bruge den sammen med andre cooldowns, men det kommer jeg ind på senere. Hvis du har brugt Frenzy, så har du direkte adgang til Berserk og Bloodthirst. Ravage giver en rigtig god del skade, og så koster den ingen rage. Den kan heller ikke interruptes, medmindre du selv gør det. Den skade den giver den på en periode af 3 sekunder, men man kan skære noget af tiden af, og det vil jeg vise hvordan man gør. Der er dog kun tale om et millisekund, men som DPS så tæller alt. Tricket er at kigge på animationen når du laver Ravage. Over de 3 sekunder vil der være 2 animationer du skal holde øje med. Channel-tiden på Ravage er længere end animationernes tid, men lige så snart animationen har været der, så har du også lavet dit angreb. Det betyder altså, at når du ser den sidste animation, så kan du også stoppe dit angreb. Der er som sagt kun tale om nogle få minisekunder, så hvis du føler, at det er for svært at holde øje med, så går det nok. Det ødelægger ikke din damage fuldstændig. Rupture er din anden vigtigste dot. Den giver skade når du bruger den, og så yderligere skade fordelt på 6 sekunder. Da man for skilltræet har talents der gør at cooldown på Rupture kan reset, er det vigtigt at se om den allerede er på din modstander inden du bruger den igen. Dog skal den oftest bruges lige snart den kommer af cooldown. Smash er en af dine AoE abilities, og den bruges som regel når der er 3 eller flere mobs. Og så har den en chance for at stunne nogle svage mobs. Vicious Slash er din filler ability. Det vil sige at det er den du bruger når dine andre abilities er på cooldown. Vicious Throw er endnu en filler ability. Den kan bruges når din modstander har under 30% i liv. Vicious Throw bør erstatte Vicious Slash som filler ability når din modstander når ned på de 30%. Det vil altså sige at når din modstander er nede på 30%, så skal du overhovedet ikke bruge Vicious Slash mere. Nu vil jeg gennemgå nogle abilities som ikke er en del af din rotation, men som stadigvæk er meget vigtige. Force Camouflage gør dig usynlig i 6 sekunder. Den reducerer threat og gør at du tager mindre skade, og den er meget vigtig at bruge hvis du får aggro i f.eks. en ops, da det gør det nemmere for tanken at få aggroen tilbage. Den øger også din movement speed med 30%, og jeg bruger den ofte til at komme hurtigere frem i f.eks. flashpoints, hvor du ikke kan bruge mounts. Det er vigtigt at huske at Force Camouflage ikke er combat stealth. Altså du kommer ikke ud af combat ved at bruge den. Dog fungerer den fint som stealth hvis du skal forbi mobs du ikke allerede er i combat med. Disruption er din interrupt ability. Som Annihilation Marauder har du den laveste cooldown på disruption i spillet, og derfor er det også dig alle forventer er med til at interrupte. Det er vigtigt at du interrupter mobs der healer for eksempel. Der findes også tit bosser eller mobs du skal interrupt for at man ikke tager meget skade. Unleash er vigtigt at bruge når du for eksempel er stunned. Jo længere tid du er stunnet, jo mindre DPS kan du nå at lave. Rotation er utrolig vigtig, uanset hvad du spiller som. Som Annihilation Marauder starter du med en rotation, og derefter så begynder du på en prioriteringsliste på følge. Først gennemgår vi starterprioriteringen. Man starter med Force Charge, og mens du er i luften bruger du Deadly Saber. Derefter bruger du Battering Assault for at opbygge range. Det næste du gør er at putte Rupture på dit target. Så bruger du Annihilate. Så er det tid til Ravage, som er en channel ability. Husk at man kan forkorte tiden på den. Så skulle din Rupture gerne have været procced, så du kan bruge den igen. Dual Saber Throw. Force Charge og Deadly Saber igen. Og herefter begynder du at følge en prioriteringsliste.
Prioriteringslisten er der for at hjælpe med at vælge den skill, der er vigtigst at bruge, når den kommer cooldown. Har du mere end én ting at cooldown, hjælper den altså med at vælge den vigtigste først. Her har du prioriteringslisten. Først ligger Deadly Saber, så Rupture, Annihilate, Force Charge, Vicious Throw, Ravage, Dual Saber Throw, Vicious Slash, Battering Assault og til sidst Assault. Altså er Deadly Saber vigtigere at bruge end Rupture, Rupture er vigtigere at bruge end Annihilate osv. osv. Prioriteringen kan være hård at lære uden af, og selv jeg laver fejl hele tiden. Det vigtige er bare at træne og øve, og så lære den med hjertet. Det sidste jeg skal gennemgå er cooldowns. Sin cooldown, så er det rigtig vigtigt at bruge dem alle sammen samtidig, da man derved får mere ud af den. Du kan bruge dine bedste cooldowns, når du har 30 stacks Fury. Du starter med at bruge Bloodthirst, som giver dig 15% mere skade. Derefter så bruger du din Frenzy, så du igen får 30 stacks Fury, og så bruger du Berserk. På den måde får du rigtig meget ud af Berserk, da den gør 15% mere skade. Men Berserk er din vigtigste cooldown, da den ikke kun skal bruges sammen med de andre cooldowns. Den skal bruges lige så snart den er til rådighed, da den gør, at din beats gør meget mere skade. Det var det for denne gang. Husk at se videoen igennem flere gange, og øv dig. Det er det allervigtigste.